Hej og velkommen. Det her, det er simpelthen en behind the scenes. En behind the scenes af min musikvideo, som vi skal til at filme. Jeg vil tage jer med hele dagen, hvor vi skal filme min musikvideo til Hellerup, dreng. Krille, han er lige op. Hvad laver du, altså? Glæder du til i dag, Krille? Ja, yeah. Vi har fået lov til at låne mors bil. Ja, yeah. Vi har lagt kameramand og alt muligt, og vi skal filme i København, så vi skal bruge en bil. Så vi låner lige mors bil, fordi at Audi'en, den... Den er til reparation. Ja, den er til reparation. Du vil have en Hellerup-dreng, så kort tænker på penge. En fyr som Elitian ude på Michelin. Abba, kan du høre, hvad jeg synger? Hvad laver du? Jeg skal se godt ud. Jeg skal lige have et dækstift. Hvad laver du her? Sådan der. Det er bare lige for at dække på, sådan. Hvad skal du med hatten? Jeg skal have forskellige hat på i musikvideo. Kan du ikke se, Krille? Hey, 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 hey. Kan du lige spille dem og klæde ved, Krille? Krille, så er mor og fars bil, det er en polo. Hvordan? Kan jeg ikke lige sidde ned? Det regner lidt i dag, det er lidt øve, men vi finder ud af det. Men nu skal vi som sagt bare til København og gå i gang med at filme. Nej. Hvad? Vi skal til EG. Nej, vi skal lige ud og hente en kamera først og nogle ting og sådan noget. Glæder vi os til musikvideoen, Krille? Ja, det bliver kæmpe gerne. Vi har to kameramænd på, og så kommer der også en, der hedder Fie, som der er model, som der skal være pige og sådan noget. Hvem er det? Hvorfor har jeg ikke hørt om Fie? Nå, det er fordi, jeg har arrangeret en lille dame til dig, Krille. Ej, hvor fint. Ja. Det er typisk Albert, det der. Ja, det er. Med masser af penge. Hun vil have en Hellerup. Nej, så vi kan jo som en Michelin. Altså, vi sidder alle jeres veninder. Ja, der kommer en pige. For hun vil kun have fyrer med raskasket. Hun vil have en Hellerup. Nej, som kun. Åh, sygt, Krille. Sygt. Hvad siger du? Meget smuk musik. Hvad med den her? Nu er gutterne lige kommet. Er vi klar, drenge? De er alle udstyret med. Og det er bare, det er nice. Så skal der filmes musikvideo. Er det godt, drenge? Vi er kommet til Kongens Nytorv nu, og Krille har fået hat på. Ja. Det er fordi, jeg skal skifte hat i musikvideoen og sådan noget, og så skal vi gå med det store steadycam og lave noget, hvor vi går på gaden. Og det skal hænge sådan her. Hvis I ikke har været inde og høre sangen nu, så gå ind og hør den på Spotify. Del den, gør hvad I overhovedet kan. Det vil jeg virkelig sætte pris på. Så del med jeres venner og hør den i Hellerup, ikke? Og hun vil ikke engang snakke, hun vil føre hjemmet Hellerup. Albert har lige opdaget, at der er sovspletter på hans trøje. Lige før vi skal filme. Albert, må vi lige se sovspletterne? Ja, det er fedt det der. Hvorfor har du ikke sagt det til mig, Krille? Ja, det er ikke så det Claus, det er du ikke for at se. Ej, det er din mor. Nu er pigen kommet, der også skal være med. Det er Fie. Fie, hun skal spille. Jeg er ikke i stil. Satans, Krille. Ej, det er ikke så godt. Hvad gør vi? Kan vi skifte trøjer, Krille? Nej. Jeg er bare på, at du klipper vildt, Krille. Kom tæt op. Der scorer jeg. Musikvideoen bliver bare afvist. Er fire. Det er de damer der, man ved sgu aldrig, hvor man har dem. Skal jeg pludselig læse med ordentligt? Krille, du skal ikke fylde, når jeg står og scorer damer. Nå. Krille! Hallo! Jeg
har mødt den her pige, hvis det ikke. For når hun kigger på mit tøj, bliver hun. For hun vil kun. Hun vil have en. Vi har lige filmet, har Krille, ikke så tæt, Krille. Vi har lige filmet første take til musikvideoen. Kan filme på mig, Krille. Vi har lige filmet første take til musikvideoen. Så der. Det sker, at jeg har fået en ny kæreste. Du har bare ikke ville sige det, hvad? Nej. Den her pige vil stikke. For når hun kigger på mit tøj, det er kun herfri. Det der sker nu, det er at vi er ved at samle plade sammen. Yes. Som skal kastes ud over Albert. Ej, Krille, skal I kaste alle de der på mig? Nej, vi sparker dem på dig. Krille, altså hvad gør man ikke for en musikvideo? Kan du lige, sorry. Jo, skulle sige, jeg er ikke hendes stil, nej. Der var lige nogle søde børn der. Har det været godt indtil videre, gutter? Ja. Så var bare stenet fuldstændig. Jeg tænker, det her er ikke en sang. Det er det sidste, vi skal smutter. Altså, vil du ikke snakke med mig, eller hvad? Kom nu, mand. Hallo. Er det sjovt, eller hvad? Men skal jeg bare gå, eller hvad? Ja, du skal bare gå. Jamen, jeg tænker sådan en stor indtryk. Hvor man sætter det lige til. Ja, det tror jeg, det. Men skal jeg bare gå, eller hvad? Ja, du skal bare gå. Hun vil kun have fyre med Ralf Kasket. Og kæft det løbetur, I fik, mand. I løb hele vejen rundt. Det var nok langt. Der var et tidspunkt, hvor jeg var lige ved at flække, fordi man bare kunne, man kunne bare se, at det var det, vi var. Fie, smager den godt? Klasse. Fie, hvis der er noget, der er klasse, så er det den der skoleklasse. Vi filmer musikvideo lige med nogle studenter. Har I hørt min nye sang? Ja! Glæder jeg til, at den kommer ud? Ja! Yeah. Ej, var det godt. Ja! Yeah. Yeah. Det håber vi også, at I har været inde og høre. Folk skal gå ind og høre den. Jo! Nice. Fedt, venner. Hej! I må have det godt. Har du også et nyt ansigt? For hun vil kun have fyre med Ralf. Jeg er ikke hende stil. Vi lige hoppe ind for at tage noget frokost. Yeah. Vi har fået mad nu. Og Fie, hun skal ikke have noget mad. Vi har simpelthen alle sammen været burger, fordi burger det er det eneste rigtige. Er det god musik? Er det god musik? Ikke lige så godt som mit. Ikke lige så godt som mit? Ikke lige så godt som mit. Præcis. Men Klemme kan bare godt lide det. Nej, jeg kan rigtig godt lide det. Du ville have, at vi skulle lave sådan noget her. Ja. Vi har lige mødt Anton og Robert. Hvad så? Vi laver voxpop til repeat. Skal I også være med i musikvideoen, gutter? Jamen det kan det godt være. Jeg ved ikke, hvad jeg laver her. Jeg skulle finde voxpop faktisk. Jeg ved ikke, hvad der sker. Der er bare skæmmer. Anton, han går helt over. Hey, må jeg ikke også være med? Nej, kan det ikke? Hej. Ja. Filmede du, når Anton og dem kom? Ja. Nice, vi har lige filmet Anton og dem, de er også med i musikvideoen. Og Krille! Så kys lige. Prøv at lave det, eller hvad? Ja. Lumbo, eller? Nej, jeg tænker bare normalt, hvor man bare står over. Har det været sjovt at være med i dag, Fie? Det har været koldt at være med i dag. Hun vil have en Hellerup dreng. Som kun. Der er Hellerup drengen Fie. Hellerup drengen, han var lige gået. Drenge, hvad er det hun vil have? Hun vil have fisse. Du har fuldstændig misforstået konceptet. Jeg er fandme ked af, du. Ja, min snit. Har det været nice at gå og filme i dag, Klemme? Det har været rigtig fint der, du ved.
Han snakker, Klemme snakker ikke sådan der normalt, det er bare... Og vi har fået filmet en hel del, og vi håber, at I kan lide musikvideoen. Håber virkelig, at I kunne lide musikvideoen. Vi har i hvert fald haft det griner med, at vi har lavet den, ikke, Krille? Ja, grineren. Og Krille har styrt alt. Krille har styrt alt musikken og bare gået og hygget. DJ Krill. DJ Krill. Vi er lige i gang med at overføre alle klippene. Amazing race. Vi er blevet færdige, mand. Hold kæft, det var en dejlig dag. Har det ikke det, Krille? Fuck. Og som sagt, hvis I allerede har set videoen, og alt muligt, så gå ind og hør den igen, like den og sådan noget. Vi vil sindssygt gerne gå ind på hitlisten eller et eller andet, så bare gå ind og hør den, Krille, er det ikke rigtigt? Der er der bare. Hop ind og hør sangen overalt. Gør det. Endelig. Do. Hør den op til flere gange og hør alt, hvad I overhovedet kan, så vil jeg blive mega glad. I kan høre den på Spotify. Her på YouTube, på iTunes, alle steder. Og jeg tror også, det er TLC Play og sådan nogle ting. Gå ind og hør den. Håber, I synes, det var grinerne at se lidt behind the scenes, hvad man laver på sådan en dag, når man filmer musikvideo. Ja, jeg synes lige, at alle folk skal kommentere Mr. Krille nede i kommentarfeltet. Ja, kan lade at kommentere Mr. Krille. Nej, I skal bare skrive Mr. Krille. Ja. Nå ja, vi ses! Gå ind og hør den.